Ja, hej. Jeg har lavet en lille applikation, en webapplikation, hvor jeg kan indtaste min by, hvilken som helst by, og så henter jeg data, i det her tilfælde navn på byen, temperaturen, og det er den nuværende temperatur, og så en beskrivelse af vejret lige nu. Det er ikke særlig pænt, men det er ikke det, det går ud på. Det er, at jeg faktisk har mulighed for igennem API webservices og hente alt muligt forskellige data. Det her, det er en API, som kan give mig nogle data omkring forskellige byer, og det er det, videoen omhandler. Så det vil jeg gerne prøve at vise, hvordan jeg har gjort. Så først lidt om API. Så hvad er en API eller en webservices? Så det er egentlig en service, som kan give nogle data mellem to forskellige server. Så man kan hente data fra alle mulige steder. Så det kan vi jo lige prøve at kigge nærmere på. Jeg har brugt en hjemmeside, der hedder Public APIs, og her kan man finde alt muligt forskellige, man vil kunne hente data på. Jeg har været inde og bruge en API herinde under hver API'er, hvor jeg har tilmeldt mig, og så har jeg kunne hente de her API'er. Så har jeg kunne bruge de her API'er. Og hvis man vil sådan have lidt mere konkret om, hvordan man bruger den side, så er der en her, der fortæller, hvordan han går ind og bruger API'en også. Jeg har som sagt brugt den her hver API, og det er konkret den her API, jeg har brugt. Og jeg har jeg har tilmeldt mig, og har så været inde og kunne bruge den her API. Så hvordan fungerer det her så? Altså, efter at jeg har, som du kan se, logget ind, så har jeg mulighed for at bruge en gratis API. Men jeg vil selvfølgelig gerne have, at jeg bruger en udvidet version, og så betaler nogle penge. Men det behøver jeg ikke. Så jeg kan gå ind og så sige, okay, jeg kan trykke her, og så er det den her adresse, jeg kalder, og der står sådan lidt en beskrivelse, hvad det er, at det står for, de her ting, der kommer ind på lige om lidt. Hernede, der kan man så se et eksempel på den her API-respons, man så får. Og det viser jeg lige om lidt, hvordan man håndterer det. Så, når man kalder den her API, så skriver man det her op, og så der hvor der er rødt, der skal man sætte sine egne værdier ind. Men hvis jeg skal bruge en konkret by, så skal jeg bruge byens latitude og longitude. Og det står beskrevet hernede. Og det vil sige, at det er nogle positioner for byen. Og så skal jeg bruge en API key. Og den API key, det er en, man får, når man har meldt sig til, eller har logget ind og får tilsendt. Så det vil sige latitude og longitude, og så API key. Det andet, det behøver man faktisk. Den måde, man bruger det på, det er, at jeg kan gå ind i et program, der hedder Postman. Det er det her. Så her har jeg et program, der hedder Postman, og hvis man er interesseret i det, og få programmet, så er det egentlig bare at Postman download, og så er det kommet i gang med programmet. Her har jeg så, den måde man kan gøre det på, det er, at man skriver hele adressen herop, eller man skriver noget af adressen, og så sætter man de her værdier ind. Og man kan se, at mit kald består af, at jeg kalder på hjemmesiden her, og at jeg sender variablen lat
den har så værdien de 56 punktum og så videre. Det er så også det, den udspecificerer hernede. Så den har de 3 variabler, lat, lon og ap, id. Og det er så mit unikke ID, jeg sender med. Herover der kan jeg så sige, det er så en ekstra service, de har, at units skal være metrics. Og det vil sige, at fordi jeg kommer fra Europa, så bruger vi meter og grader i stedet for Fahrenheit. Det, når jeg nu kalder, nu kan jeg prøve at sige send. Og her, der får jeg så en JSON, og der skal man altså lige være opmærksom på, at man har trykket JSON ind. Så det er JSON-formatet. Så variablen coort har 2 variabler i sig, lon og lat, og det er så også de værdier, vi har givet med. Så det er jo så ikke rigtig noget, vi skal bruge på den måde. Men det, jeg har brugt, det er, at jeg har fået en vejrbeskrivelse. Så jeg har brugt den variabel. Og så har jeg brugt en temperatur også. Og så har jeg brugt, bare for lige at vise det, så har jeg brugt et navn på byen. Der, name. Og det vil sige, at alle de variabler kan bruges. Så det er egentlig bare, at hvis jeg specificerer, at det er den variabel, så får jeg værdien ud her. Og det er de værddata, jeg kan trække ud fra Silkeborg. Så hvordan gør jeg så det? Det kan være bare lige ganske kort, at så går jeg ind i mit program, og det er jo den der. Og herinde, der har jeg lavet en hjemmeside, det hedder Byvejr, hvor jeg laver et Ajax-kald. Og fordi jeg laver et Ajax-kald, så skal jeg lige bruge noget JavaScript, noget jQuery-kode, og det gør jeg med den her reference. Men ellers så har jeg lavet et inputfelt med tekst til min by. Jeg har lavet en button, og jeg har lavet et ID med en container. Den bruger jeg så ikke. Men jeg bruger den her table, hvor nede i table body bliver der tilført min data. Så. Og egentlig så er det, at jeg har den her vejrfunktion, og at jeg kan se, at det er min button, der igangsætter min vejrfunktion. Så når jeg har mit ID på min button, og jeg har en klik, ikke en funktion, en klikparameter, så siger jeg først, at jeg trækker navn ud, jeg har skrevet, og det er egentlig ikke, fordi jeg skal bruge det andet, end at sætte ind i min HTML her, værdata over værdatalisten, og det er så den, jeg har her, hvor jeg har et ID. Og der stod noget andet i forvejen, men den sætter bare byens navn ind. Men det er, der så er interessant, det er, at jeg har et Ajax-kald, og det har jeg til min home controller. Og inde i controlleren har jeg værdata. Den kan vi lige kigge på lige om lidt. Jeg definerer så, at det er en get-metode, man kan også bruge post, men de fleste API's, de er typisk get. Og det jeg så sender med til min controller, til værdata, action eller metoden, lige, som jeg viser lige om lidt, det er city-navn, altså den jeg sætter ind her. Og der er det vigtigt, at metoden skal have en variabel, der hedder city-navn. Det viser jeg lige om lidt. Og når det så er succes, altså at den har sendt det afsted, og modtaget, returneret, så modtager der en string-format med en JSON.
vil sige, det er en string bygget op som JSON. Det kan jeg lige vise her, hvor at først så går jeg ind, og så tager jeg den her table body. Det er den her table, og så tager jeg bodyen der. Det er den der. Og sætter ind, og siger, at den skal være empty. Fordi jeg skal bruge den hernede, hvis der var noget i forvejen. Men ellers så går jeg ned, og så har jeg modtaget, når jeg har kaldt, så modtager jeg en variabel med JSON-formatet i min data-variabel. Og der skal jeg lige sige, at i min funktion her, at den skal altså laves om til en JSON-fil. Og det gør man ved at sige, at den skal passes om til en JSON og sættes ind i en variabel, der hedder værdata. Det vil sige, at jeg så kan gå ind og sætte min værdata ind i min table. Det kan sættes alle mulige steder hen, og jeg har bare valgt, at det skal være en table. Hvis jeg nu ser her, værdata, navn, så kan jeg lige trække den lidt ud. Og så kan jeg hente min postman igen. Der. Så kan jeg se, at jeg går ind og siger, altså min variabel med JSON i, og så siger jeg den name. Hvor finder jeg den henne? Den finder jeg der. Så det er en variabel, der er lige til at gå til. Her, den er sådan lidt mere kryptisk. Der skal vi gå ind i variablen main. Der har jeg endnu en variabel, der hedder temp. Og det er der, så vi går ind i main, og derinde, der har den så en indeholdende temperatur variabel, som er den nuværende temperatur 5,3. Så er det næste, og den er sådan lidt mere kryptisk. Det er inde i weather description, og her der ser vi weather, og fordi at den er defineret som en array, det kan vi se på de her firkantede brackets, så ved vi, okay, det er en array. Og derfor så bliver vi nødt til lige at definere, at vi skal altså have den første position i den her array. Så det gør jeg der, og inde i første position i arrayen skal jeg have fat i fil description. Og det er der, og det er så værdien overall clouds. Yes. Så har jeg en error funktion, der går ned og modtager, hvis der er fejl i mit kald. Og den skriver så, hvad der er fejl. Og det gør den inde i en console error. Det kan jeg så vise lige. Yes. Yes. Lad os gå over i home controlleren. Så det er for byvejr siden, som jeg har i her. Og den starter jeg så med egentlig bare lige at lave en lille metode her, hvor at jeg returnerer selve siden. Nedenunder har jeg så lavet en HTTP GET for værdata. Og det er jo fordi, at jeg kalder værdata, home værdata, ind i byvejr siden. Og der modtager jeg så city name, og det var så den her der data, jeg sender med, som er input variablen heroppe, jeg henter i mit inputfelt. Så har jeg modtaget data, og jeg går så ind og egentlig har en using på en HTTP client. Den skulle gerne være indeholdt i de usings, du har heroppe. Så den går ind og laver en HTTP client variabel, og i den variabel bruger vi lidt senere. Jeg starter først med at jeg har hele min adresse, jeg skal kalde, og der har jeg så i den adresse også sat de her koordinater for
får min by ind. Ligesom jeg viste Postman her, det er nok bedre lige at kunne se det. Så jeg har en latitude og longitude, og den finder jeg egentlig inde på siden, hvis det er det man vil. Inde på den her side, hvor at jeg har fundet siden for Silkeborg. Og der kan man så finde, og den har så de her koordinater. Og så sender jeg units metric. Så det vil sige, det er min adresse, som jeg putter ind i min variabel endpoint. Så gør jeg det, at jeg har et kald, et asynkront kald, og det er defineret op i metoden her, at jeg kan bruge kald ved at jeg siger, at der er task. Når jeg task, så kan min metode indeholde kald, der er asynkron. Og den, det er så i en try catch, hvor at jeg prøver at kalde for så returneret. Så hvis at jeg har en statuskode, der giver succes, så går jeg ind, og så siger jeg, at jeg har min respons, den går ind og læses og sættes ind i min JSON string som et, ja, man kan se, hvad det er for en, men det er egentlig en string, og jeg kan godt prøve at sige, jeg kan godt vise, hvad det er, den egentlig indeholder. Hvis jeg nu går ind og tager siden og skriver navn i, trykker jeg der, og så siger jeg bare Silkeborg, og så siger jeg hent liste. Så kan jeg stille mig her, og så siger den, det er faktisk en, man kan se, at den indeholder en masse. Og hvis jeg trykker her, så kan jeg se alt det, den indeholder. Så det er en masse, det er en string, den indeholder. Godt. Den returnerer jeg så. Og ellers så returnerer jeg en statuskode for, hvis det ikke er gået så godt. Og det gør jeg også hernede. Så det er for at sikre mig, at den returnerer noget. Jeg kan lige vise bagefter, hvordan jeg kan se, om den har returneret en fejlbesked, og om den returnerer noget, der kan bruges til noget. Men for at jeg kan bruge den her returnering, som jeg har returneret, så skal jeg herinde sige, at min data skal passes om til JSON. Så den skal reelt set indeholde JSON-formatet, og det er sikret mig med, at den gør der. Og når jeg så har formateret den om, så kan jeg bruge variablerne ind i min JSON-fil. Jeg kan faktisk, hvis jeg nu går ind her og laver, hvis man ind og teste, at man har fået nogle data, så kan man gøre det ved at sige console.log. Og hvis jeg nu starter programmet her, og skriver bygger, og så siger så kan jeg trykke F12 der, og det jeg så har skrevet her,
data overcast clouds, er jo faktisk det, jeg skriver i min konsol her. Og jeg kan se det her, så jeg laver en konsol-log. Og det er så også der, man vil få de her forskellige fejlmeddelelser, hvis det er, at det ikke går helt, som man havde regnet med. Yes. Jamen, jeg tænker, det var det.